Du går ikke ind foran her. Hallo, er det ikke lettere, hvis der var én optager? Nej. Jo, Sara holder op til. Ja, præcis. Der er 25 heroppe. Ja, det er det, der står lige. Helt ret derovre. Læg nu mærke til, at vandet... Ja. Læg nu mærke til, at vandet går hen over højderyggen her, om jeg så må sige, som er den gennemsigtige glasplade. Og der er hul i bunden, så der er forbindelse. Ja. Nu sætter jeg så Så din topplade. solen til ved ækvator. Ja, hvorfor er det bare... Solen er nu i gang. Jeg sørger nu for isbjerge ved Grønland. Ja. Ja, det kalder jeg højderyggen ved Danmarksstrædet. Det er en døbekoger, men altså... Det er sol. Det er solen ved ækvator. Sådan, nu har jeg isbjerge i, og nu drypper jeg så lige så forsigtigt lidt hvad kan vi bedst lide? Det er hav, så det... Nej, vi tager sgu den grønne, den kan man bedst lide. Ja, tak. Grøn frugtfarve. Og hold da op, hvor vi tager grøn frugtfarve. Og så drypper vi lige her, så ser vi lige, om vi kan se, at koldt vand synker til bunds. Og Og ja, det gør det. Og koldt vand synker til bunds. Læg mærke til det. Nej, det er flot. Det er lidt næsten ligesom en lavalampe. Ikke? Det er ligesom en lavalampe. Lærer at lave en lavalampe. Nu er vi så spændt på, om det stiger op henne i den anden ende jo. Og om der overhovedet bliver trukket derhen og sådan. Eller om det er bare noget, jeg siger. Ej, det ser nu godt nok sådan ud. Må man have det. Ja, det falder i hvert fald ned, som det skal. Og nu går det stærkt. Og se, det kører hen ad bunden, kan I se det? Og det når hen til den varme ved ækvator nu. Og fandme! Snak pænt. Det er direkte ned i bødekassen. Prøv at se. Det stiger opad. Kan I se det? Kan I se det? Ej, Kan I se ja, det? det kan jeg faktisk godt se. Det er svært fra siden af, men ja. Hvad så med det der midt i det hele? Ja, det er jo det, der løber over det. Det er jo bare fup. Det skal I ikke. Det er mit fup. Ja, det hjælper jo på. Altså herhen i den her ende, der bliver det varmt ret hurtigt. Prøv, nu kan man virkelig se det stige op herhen, hvis man går tæt på. Altså. Det kan man godt nok. Altså, det er helt sikkert. Det drøner der opad nu. Det kan man faktisk godt se. Og det må I sgu også kunne se dernede fra nu, kan I ikke det? Jo. Ja, det stiger op. Den siver sådan op af, ja. Ja, det stiger simpelthen op. Altså nu vil jeg så sige, at det er jo snyd, fordi solen ligger ikke på bunden af havet. Men det jeg heller ikke kan lave her, så skulle jeg stå... Jeg kunne godt lave det, men så bliver det hele lidt mere bøvlet. Det man kunne gøre, det var at stå med en lufttørrer her, og sådan en hårdtørrer, og så blæse hen ad overfladen, så man skabte en strøm, der gik den vej, ligesom vestenvinden. Jeg troede, det var en fyndtør. Og så... Ja, fyndtør, ja, det ja. Og så ville det komme hen, og så ville det køre igen, ikke? Men det er altså for bøvlet, så derfor har jeg bare lagt solen dernede. Ja. Det er sådan set i al sin gribende enkelhed, det. Skal du ikke have råd i, så vi ser den? Nå, du glemmer. Ja, ikke noget. Glem. Ja, jeg siger jo ingenting. Glem. Så er det godt. Så er der alarm på vores dog. Vi siger den til at synge, så får vi først klæde sig. Madsen. Helt alene. Ja. Ja. Den er ikke helt god. Den er ikke helt god med den opstilling. Skal jeg varme vandet op først, eller? Nej, det duer ikke. Altså, hvis du varmer vandet op først, så får du til at fordele sig ud over det samme. Så du skal helst have den der kugle, der kommer ned og skal varmes op. Men man kan se, at den grønne, det går den vej opad derinde i hvert fald. Det kan man. Hvad? Undskyld. Nej. Det er travlt. Kom lidt.
Esben er lærer, han kan kræve alt. Har du ikke en PC? Det har jeg ikke. Hvor fagligt. Alle kan bruge det. Jamen, så er det bare ikke endnu. Fucking. Jeg har Anders, tag et billede. Jeg er fandme ikke taget. Jeg har lige fået 4.400 kroner i løn. Så brækker det sådan en grøn slik, sådan en grøn flaske. Kom nu. Ja, tag billedet. Tag billedet. Tag det billede. Esben, de her nymoderne ting, der. Der er en lidt lige den lort. Kom nu, seriøst. Så trykker du ikke bare på billedknappen. Selvfølgelig tryk på billedknappen. Jeg kan nemlig ikke trykke. Ja tak. Se der. Jeg kan ikke trykke. Ja tak. Tak. Godt. Ja.